Midt i naturen og med gode forbindelser til Odense og Trekantsområdet finder du Gelsted. Gelsted er et attraktivt sted at bo for den moderne børnefamilie. En stationsby med god infrastruktur, børnehave, skole, smuk natur og et meget aktivt foreningsliv. Naturen der omgiver os er helt fantastisk med smukke skove og enge. Ind i byen finder du et stort grønt område, hvor der går heste, køer og får. Børnenes hverdag er i den flotte børnehave eller i vores dejlige skole, hvor der er masser af plads til at udfolde sig. På multibanen møder børn og unge hinanden i deres fritid og knytter stærke bånd. Det rige foreningsliv i Gelsted giver gode muligheder for aktiviteter for alle aldre, uanset hvad du brænder for. I byen er der gode indkøbsmuligheder, blandt andet i vores nyrenoverede Fakta. Hvert år fejrer vi Gelsted Marked, som er hygge og socialt samvær for alle aldre, og knytter os tæt sammen som by. Gelsted, et godt sted at bo og det bedste sted at leve.